slår vi den sammen! Tusind tak, det skulle I da slet ikke have gjort. Mine damer og herrer, hjertelig velkommen! Velkommen til vores fantastiske, fabuløse, famøse og forrygende forestilling. Vi vil i løbet af de næste 10-15 minutter underholde jer med intet mindre end ægte, levende, brændende ild. Se selv rundt. Det er rigtig ild, vi har med at gøre her. Og i dagens anledning, i julens anledning, så kaster det den nette sum er slet ingenting at kigge på. Hvis der skulle være i nogen eller noget, så er der en front lige her om bagved. Der er også et stort ildfad udenom det inde i branden. Ellers går ilden til asken. Og der er en å dernede, ikke? Så heller vi det. Det første nummer, jeg skal præsentere, er min med. Min ven Hans. Med intet mindre end Hans. Er ild, det er ikke sådan en forestilling. Altså, ildstav. Vi har nemlig valgt os den ild til. Er der nogen, der kan se, hvad det her det er? Ja, lige præcis. Det er med andre ord en rigtig dårlig idé. Så hvad det her derhjemme, men deres forældre ikke hjemme? Nu går hjem og sætter ild til deres legetøj. 1, 2, 3, 4, 5. Kugler af ild. En gang. Når jeg så kommer her med dødsringen, så plejer publikum at sige Ja, præcis sådan der. Det bliver meget mere farligt. Så jeg tænker dermed, Hans, vi kombinerer din stav og min ring. Men er du sikker, hvorfor der børn, der griner en anden vittighed herovre? Hvem er din mor? Hvad er det for noget? Ja! Sikkerhed er meget vigtigt. Jamen ja. Super godt. Sikkerhed er på plads. Det kan godt være, at du skulle kaste posen i. Hvis jeg ikke griber ildstaven, så griber du. Super. Cirka. Og jeg skal lige tænde den.
gang i trommerne igen, og I klapper lige så fantastisk. Må jeg lige komme igennem? Det næste nummer, mine damer og herrer, er også helt utroligt farligt. Vi er nemlig nået til den del af forestillingen, hvor Hans tager sit tøj af. Her der var frisk på. Ja, Hans, sådan er det, når man tager. Det er jo mit øge. Jo, den er. Det var der ikke nogen, der sagde.